Hej, YouTube. Okay. I dag vil mig og min ven Mikkel Pøder, han er lige usynlig, tænker tegnet her. Vi vil, ja, jeg hedder Silas Tosh. Ja, vi vil lave en ny YouTube-account, og først af alt vil vi lave en video, eller hvad nu det hedder. Vi vil lave Minecraft ekspedition, eller hvad man nu kalder det. Skal vi gå i? Nej, hvad lavede du? Gå i spawn. Gå i spawn, kom nu. Okay. Gå i spawn. Spawn. Okay. Og så, når du er i spawn, kan du lige sige til. Kan du lige sige til. Rigtig kongeligt. Okay. Er du i spawn? Okay, kom ned til mig. Okay, vi skal denne her vej. North East. Er du klar? 3, 2, 1, højklik. Der går først 10 sekunder. Det gør det jo altid. Og hvorfor skulle vi lige gøre det på samme tid? Det ved jeg ikke, vi kommer alligevel det samme sted hen. Wow. Hvad skal du? Hvad er det? Okay. Lad os prøve. Jeg tror godt, man kan smadre her. Okay. Ja, jeg tror, vi skal denne her vej. Okay. Fordi der er det så beboet mod sporen. Ja. Det er noget sted. Okay. Kom, vi svømmer. Okay, bare sådan normal Minecraft-sang. Ja, og vi spiller på en server, der hedder IP'en er s.nerdspvp.com eller net eller sådan noget pis. I hvert fald nerdspvp. Det kan da være lige hvad den hedder. I vil bare gerne se at spille. Ja, det ved jeg ikke. Okay, I vil bare gerne se at spille. Ja, det lyder lidt dumt. Hvor er du? Der, kom. Okay. Vi skal finde nogle træer. Dem så jeg ikke altså mange. Operation find træ. Sæt i gang. Enderman. Ikke. Det kan være, ikke nogen sur. Er du med? Ja. Okay, det er noget. Hey, det er lige en gang det her. Det er en gang. Men nogen har dækket den til med sand. Det er en gang, jeg vil ved med det. Nej, det er ikke nogen gang. Okay. Der er du. Okay. Derude tror jeg ikke, vi skal ud. Nej. Det ser lidt ud. Wow, der var vand. Jeg troede lige, det var Ja, is. det ligner is. Ja. Okay. Der er et hus deroppe. Lad os prøve at grief det. Hvorfor havde du ikke nogen ben, så kunne vi lige få de der ulve med os? Okay. Det der hus ser rart. Griefet ud. Men i hvert fald så bliver det vores hus, hvis der vi kommer op. Jeg tror allerede, der er nogen, der har været derovre. Ja. Men det bliver bare vores hus, så har vi fået et nyt hus. Og de tror, det er griefet. Okay. Nej, det er sten. Okay. Nej, hvordan? Skal vi så ned igen? Ja, okay, vi går ned. Kom, vi går ind i spawn, og så går vi på en anden. Wow. Okay. Nåede det ikke. Okay. Okay. Ikke den der, vi går før. Ja. Nej, det var det. Den her. Et sted, hvor der er mange træer. Du har klikket, ikke? Wow. Okay. Nu er du ikke usynlig mere. Okay. Vi skal bare finde nogle træer. Så kan det være, at vi nu stadig. Wow, hvad er det her for et lortested? Okay, kom.
Der er ikke noget. Det er enchanted gear, han har. Løb. Kom i nakkeren. Det kan du godt Det sætte. er jo ikke en ham, det er en... Ja, jeg ved det godt. Det er en skeleton, men den skader mega meget. Det ved du godt, ikke? Derfor er jeg med. Ja, du har en der gear, det har jeg ikke. Jeg kunne se et skud. Der er en til. What, de syv. Okay. Ej. Det er det. Ja. Ja, nu kommer til sådan noget klamlandskab. Nu kan jeg ikke finde noget træ. Okay. Dam dam da da dam dam da da dam dam da da dam. Vi løber væk fra træskeleton. Hvorfor gør jeg lige det? Nej, det ved jeg ikke. Hoppe ud i vandet, det er ikke det smarteste, der nogensinde er sket. Hey, der er en træ. Nej, Nej. der er et tegn på træ. Nej, jeg kan ikke løbe mere, vi skal finde noget mad nu. Hvad er det her? Bare dø. Vi kan smadre det. Vi får jo ikke noget af det. Nej, Så men jeg mangler mad. jeg har fundet en pæk. Og fundet en pæk. Nå, du er lidt længere end mig. Lidt længere end Lazy. Væk. Hey, du fik 3. Og dem spiser jeg. Nej, giv mig en. Giv mig en. Kom nu. Giv mig en. Giv mig en. Nej, giv mig en. Kom nu. Nu har du et 3, tror jeg. Løg, du snyder. Ej, kom, giv mig en. Hvor er du ned? Nå, der. Det er min pik, det der. Det er min gris, det der. Lad os bare sige det sådan. Ja. Jeg har lægget mig til at smadre den. Den døde af faldet. Yes. No. Okay, vi skal finde nogle træer. Man kan bare se, at jeg har været ude for træer. Ja, også mig. Eller jeg har. Jeg har 3. Er der 3? Jeg har læg. Jeg blev bare ved, at jeg kunne ikke bevæge mig nogen vejen. Okay. Hvad? Kig til venstre. Der er livet. Var der ikke træer? Nej. Der er et får. Der gider jeg ikke. Men jeg har læg herinde i skoven. Der er jeg overhovedet. Er det 3? Det er 3, det der. Au. Wow. Der er 3 lige her. Operation find 3. Ja. Lykkedes, tror jeg, man kalder det. Okay. Den vilde jagt efter træ. Find så meget træ, du kan. Jeg fandt en her. Altså. Vent, ikke gå uden mig. Ret tilbage. Jeg tror ikke, man kan. Hvem taler du til? Hvor er du? Nå, det er ikke dig. Der var sådan en zombie, jeg troede, det var dig. Okay. Tilbage. Okay, skråstreg TPA Maple Pluder. Ja. Skynd dig! Der er ligesom nogen efter mig. Nej, det er der ikke. Okay, så går jeg lige hurtigt ind og tager det her dernede. Et helt træ. Hvor er jeg nu? Jeg er under vandet. Det er ikke de helt store. Nej, det er det godt nok ikke. Okay. Vi skal til at slutte. Men vi vil love jer i næste afsnit, der finder vi et hjem. Eller bygger os et hjem. Ses.